Hjem igen på den lille ø Bjørnø ud for Faaborg er der nærmest sket en revolution. Øen har fået en brandbil for første gang nogensinde. Øboerne mener, det er fremtidens brandbil til de danske småøer. Den er nemlig lille, nem og enmandsbetjent. Henrik Kelm, Bjørnøs frivillige brandfoged, han er nærmest lykkelig. Jeg er jublende. Tidligere ville en brand på øen nærmest have været katastrofal. En traktordrevet pumpe skulle findes frem, stilles op, og slangerne skulle ned i havet. Hvis vi var heldige og hurtige, så gik der 30 minutter, inden vi havde vand på slangerne. Men der er altså sket noget nyt. Øens brandstation herinde står den lille revolution. Fantastisk at få lov til det. Øen har 38 indbyggere, og nu altså også en brandbil. Det øger trygheden herovre. Altså, jeg har ikke været tryg ved, hvis der skulle blive brand herovre før. Køretøjet koster 180.000 kroner. Pengene kommer fra Trygfonden. Så jeg lander her til, at der er vand på ildebranden under et minut. Den har 160 liter vand. Det bliver nærmest forstøvet. Det gør det nemlig meget mere effektivt. Ivan Jensen er nu kommet til. Ideen er nemlig, at store dele af øens befolkning skal lære at bruge køretøjet. Det er meget nemt. Altså, vi har tænkt os at holde nogle øvelser temmelig tit, sådan så at de fleste på øen ved, hvordan det hele det hænger sammen. Så. Bjørnø brandstation. En lille revolution er sket på øen.